Ja, direkte fra Civiltinget lige netop nu. Efter 19 seancer over 4 dage, slutter vi af en af de dage, hvor solen skinner. Når vi nu sender direkte, så må der være plads til bare lige 10 sekunders direkte reportage. Det er komplet ideelt radiovejr lige nu. Ikke for varmt. Masse veloplagte mennesker, der sidder i Civiltinget, mener jeg, at kunne høre. Ja. Tak fordi I gav mig plads til at slippe min indre Jørgen de Mylius fri. Det var dejligt. Det er bedre tak kan jeg ikke få. Og så skal vi til et emne, der virkelig handler om livet sådan i virkelig tæt forstand. Og jeg skal endnu en gang som nummer 19 i dette første år med Civiltinget introducere en forening, der har en eller anden besynderlig forkortelse. Og den her gang har jeg altså ikke evnet at sætte mig ind i det. Foreningen, der har ordet de næste 45 minutter til en time, er personificeret i en række yngre mennesker. Det må man vel godt sige, når man selv kommer fra den sene del af den yngre kridttid. Vi byder velkommen til den forening, der hedder IMCC. Tak, Jesper. Værsgo, Sasha. Vi kommer her fra IMCC, som er en sundhedsfremmende organisation, men også som UAM. Og først vil vi lige sige tak, fordi vi har fået lov til at være her i dag. Det er vi smadret glade for. UAM, det er sådan det der med det lange navn. Hvis man skal oversætte det til dansk, så er det Allierede Universiteter for Livsnødvendig Medicin. Vi vil gerne snakke til jer i dag om livsnødvendig medicin. Jeg hedder Sasha, og jeg vil gerne fortælle jer, hvordan at starte med lige en let intro om, hvordan jeg er blevet aktiv her, og hvordan hvordan jeg er kommet hertil i mit liv, og så hvad det vil komme til at handle om i dag. Så jeg voksede op i et meget politisk hjem. Der blev snakket rigtig meget politik og samfund, hvad der skete ude i den store verden, og jeg så tit med, når der var nyheder i fjernsynet. Det resulterede i, at da jeg skulle skrive en stil i 8. klasse om, hvad der gav mening i livet, så skrev jeg, at meningen med mit liv var, at jeg skulle ud og hjælpe nogle mennesker. Og det gjorde jeg også, at allerede som 13-årig blev jeg politisk aktiv. Jeg havde den her store vision, som man tit har, når man har unge, om at man gerne vil ud og redde verden. Man vil gerne gøre en forskel. Da jeg så var færdig med gymnasiet, stod jeg lidt i sådan et limbo. Jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle, eller hvad jeg ville, som så mange andre, tror jeg. Så jeg endte med at tage ud og rejse. Og det blev til Nepal, sammen med nogle veninder. I Nepal, der var vi først i hovedstaden i Kathmandu, og i Kathmandu blev jeg selv rigtig syg. Heldigvis så var der den her internationale klinik, som havde rigtig fine faciliteter, og jeg fik taget et røntgen, og jeg fik taget blodprøver, og jeg fik noget medicin, som man selvfølgelig skulle betale for, men jeg kunne godt betale for den, og jeg blev rask igen. Lidt senere i forløbet, så tog jeg til en anden by, der hedder Bhaktapur, og arbejdede på et børnehjem med rigtig mange børn. Nu er det sådan på sådan et børnehjem i Nepal, hvor man også spiser med fingrene, hvilket faktisk er rigtig smart, fordi så kan man mærke, om maden er varm, inden man putter den ind i munden. Så det kunne være, at vi skulle overføre det. Men hygiejnestandarden er ikke så god på sådan et børnehjem. Det betød, at hvis et barn blev syg, så var næsten alle syge kort tid efter. Og på et tidspunkt, der fik børnene sådan nogle byller. Og jeg anede ikke, hvad det var. Men lige pludselig havde de alle sammen byller, og nogle sad i ansigtet, og nogle sad på benene, og det var sådan over det hele. De fleste, de kom så af sig selv. Der var ikke noget mere der. Nogle få af dem, de var meget syge. Og de havde også feber, det kunne jeg godt se. Jeg kunne godt mærke, at de var varme. Men jeg var ikke klar over, hvor høj deres feber var, fordi der var jo ikke noget termometer eller noget her på det her børnehjem. Der var så nogle amerikanske frivillige, som havde termometer med. Det var godt, så vi kunne måle hans temperatur. Problemet er bare, at amerikanerne, de bruger et andet system. De har Fahrenheit. Så jeg anede ikke, hvad den der temperatur var. Det kunne jeg ikke lige oversætte. Så det gik lidt tid, og så fandt jeg ud af, hvad forskellen var på Celsius og Fahrenheit, og det der huskede igen. Og så fandt jeg ud af, at Amish, som vi har et billede af her, som er ham, det handler om, han var faktisk rigtig, rigtig syg. Hans feber var virkelig, virkelig høj. Og jeg blev rigtig nervøs for ham.
Ting, der skal gøres. Vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Så jeg gik op og snakkede med lederne af det her børnehjem. Men problemet er jo bare, at det her børnehjem har ikke særlig mange ressourcer. Der var ikke rigtig noget, det kunne gøre. Så jeg endte med selv at måtte slæbe Amis, for han kunne heller ikke gå, fordi han var så dårlig. Måtte bære ham op til hospitalet, hvor han så kunne få nogle prøver. Og her på hospitalet, hver gang man skulle have noget, så skulle man sådan ud i foyeren og betale for det, og så kunne man så tage det med ind og få lov til at bruge medicinkanyler. Det var lige meget, hvad det var. Amis, han blev heldigvis rask igen. Men det viser bare, hvor stor forskel der er, når man rent faktisk har råd til at betale for det, når man ikke har. Og da jeg kom hjem igen, så besluttede jeg mig for, at jeg skulle være læge. Det har vi også set. For mig, der prøver at være læge. Et af det første år. Et billede af på ortopædkirurgisk afdeling i en fin kittel. Jeg vil gerne være læge, fordi jeg fandt ud af, at jeg gerne vil være læge, fordi læger skelner ikke mellem politisk orientering, seksualitet, religion, om man er rig eller fattig. Læger, de hjælper de syge, og det var det, jeg gerne ville. Men når man så kommer lidt længere hen i studiet, så finder man også ud af som lægestuderende, at der er ting, man ikke kan behandle, og der er nogle mennesker, man ikke kan hjælpe. Og det er blandt andet det kommer til at handle om i dag. Vi vil gerne fortælle jer om det her problem, vi har i verden med adgang til medicin. Medicin, som eksisterer, som kan behandle nogle mennesker, der virkelig har brug for det. Måske dør, hvis de ikke får den, men som alligevel ikke har adgang til den her medicin. Og så vil jeg gerne fortælle jer om de her sygdomme, som rigtig mange millioner lider af, som der ikke er udviklet, forsket i, eller i hvert fald ikke udviklet behandling til det. Vi mangler noget forskning i nogle rigtig essentielle sygdomme. Til sidst kommer den gode del, hvor vi præsenterer nogle løsninger også. Nogle vores bud på, hvordan man kan løse nogle af de her problemer, som vi fremstiller. Og først vil jeg give ordet til min kommende kollega, når jeg engang er færdig, Benjamin, som vil fortælle jer en historie. Tak, Sasha. Mit navn det er Benjamin, og jeg er færdig læge. Jeg blev læge sidste sommer, og i det første år, man er læge, så er man lidt forskellige steder. Jeg har været et halvt år på et hospital, og nu er jeg så et halvt år i en praksis. Og den historie, jeg vil fortælle, det er fra min praksis, hvor jeg her i Danmark har oplevet, at der var noget medicin, jeg ikke kunne give, fordi det simpelthen ikke ville virke længere. Og den kommer til at handle om antibiotikaresistens, som vi ser i stigende grad i Danmark. For nogle uger siden, der kom der en herre op i min praksis, han hedder Peter, og han kom op, fordi at han i den sidste uges tid har fået en bums på kinden. Og man kan tænke, en bums, det er der ikke så meget i vejen med, det får mange af os gennem livet, men den her bums, den så lidt anderledes ud, den var lidt betændt. Jeg kunne se, der var lidt sivende væske fra den, og der var nok gået noget bakterie i den. Den var cirka 1 cm i diameter. Og når jeg får sådan en mand ind i praksis, så spørger jeg sådan lidt omkring, hvor har du været henne? Har du haft feber? Er der nogle ting, jeg skal vide i den her historie, som kan gøre det relevant i forhold til, skal jeg tænke noget andet, end det bare er en normal bums? Peter, han havde været i Madrid på forretningsrejse ugen forinden, og han fortæller, at den her betændte bums er kommet i forbindelse hermed. Jeg gør, som man skal. Jeg tager det næste skridt i sådan en behandling, det vil være at tage en podning. Altså man tager en prøve fra det sekret, der kommer ud, og det vil man sende ind til dyrkning for at finde ud af, jamen, hvad for en bakterie, er det en bakterie, der er herinde, og hvad kan vi behandle den med? Så jeg tager sådan en dyrkning, og sikrer mig, at Peter ikke har feber, det har han ikke, og fortæller ham, at jeg sender den her dyrkning til mikrobiologerne, og så om cirka 2 dage, så har vi et svar, og så kan vi starte derinde måske i noget relevant antibiotikabehandling. I Danmark har vi været rigtig gode rigtig længe, og der er vi fortsat til at give antibiotikabehandling, når det er relevant. Det har ikke været sådan i andre lande, og det har medført, at vi i stigende grad har slægter af bakterier, som er resistente over for de gængse bakterier eller de gængse antibiotika, vi benytter os af. Men for at vende tilbage til historien, så ringer han allerede dagen efter, og jeg har ikke fået svar på prøverne, og han siger, at
Nu er den blevet større, den er blevet mere rød, mere betændt, og han har det ikke særlig godt. Og jeg siger til ham, at jamen desværre, jeg har ikke noget svar for prøven endnu. Jeg skal lige vente, der skal gå lidt tid. Det tager lidt tid, de her dyrkninger. Men altså, han må prøve at klare sig med Panodil, og jeg fortæller ham, hvis du virkelig har det slemt, altså, du får det rigtig, rigtig dårligt, så må du kalde 1813. Det er det, vi bruger i Region Hovedstaden, 1813, og så komme ind på hospitalet den vej. Det vil han så tage med sig, og jeg møder op næste dag igen. Det er så 2 dage efter, jeg har set Peter, og der ringer mikrobiologen til mig om morgenen, og fortæller mig, at de har fået svar på prøven, og at de har fundet den bakterie, der hedder MRSA. Og måske har nogle af jer hørt om MRSA, hvis I har været på hospitalet og haft nogle ældre på hospitalet, så er det noget, man screener rigtig meget for i Danmark, fordi det er nemlig en multiresistent bakterie. Og en multiresistent bakterie betyder, at den ikke reagerer, eller den ikke er følsom på samme måde for det antibiotika, vi er vant til. Og nogen er slet ikke følsom for noget som helst. Og det, som mikrobiologen fortæller mig, er, at den her streng, den her slægt af bakterier, faktisk ikke er følsom for nogen som helst antibiotika, som vi har i vores kartotek, eller i vores samling af medicin. Så jeg spørger ham, okay, så der er ikke noget medicin, jeg kan give ham til at behandle det her? Og han siger, nej, altså vi har kigget på penicillin, amoxicillin og alle de her bredspektrede antibiotika, og der er ikke noget af det, den er følsom overfor. Den er simpelthen resistent for det hele. Nå, så jeg tænker, okay, det er ret vildt. Der er slet ikke noget, jeg kan give ham. Jeg ringer til ham med det samme, og siger til Peter, du skal simpelthen komme op nu, fordi vi skal have fundet en løsning på det her. Og han kommer op, og den der bums, som jeg talte om, som nu var 1 cm i diameter sidst, den er nu sådan blevet 2,5-3 cm i diameter. Så den er altså vokset sådan et godt stykke, og den sidder her på højre side af kæben. Betændt, der er lidt sivende, og jeg siger, ved du hvad, Peter, vi har simpelthen ikke noget behandling, vi kan give dig, som vil virke på det her. Den skal fjernes kirurgisk. Nå. Og det er hans svar. Nå, ja, hold da op. Og lidt i chok, kan jeg også se. Men jeg siger også til ham, at og dine børn derhjemme, altså Peter har også en datter på 6 og en datter på 3 og en kone, de skal også undersøges for, om de har fået den her MRSA-bakterie. Og det betyder, at jeg viderehenviser dem til infektionsmedicinsk afdeling, hvor de skal så podes i svælg og alle åbninger af kroppen. Og jeg sender Peter videre til en plastikkirurg, som han kan tage til med det samme. Så er der lidt stillhed i historien. Jeg hører ikke fra Peter i de næste 10 dage, hvor han så kommer op i min praksis igen. Og her for at fjerne sting. Han har fået fjernet det her byld, og der er et godt ar på cirka 8 cm med 6 sting, som er blevet fjernet. Og man kan sige, at historien ender godt. Han er blevet testet efterfølgende, og han har ikke noget MRSA i kroppen, og der er ikke noget hos børnene, og ikke noget hos konen. Så de kan godt komme tilbage i arbejde og i henholdsvis vuggestue og børnehave. Men historien er stadig vækker ret mange følelser hos mig, og jeg synes, det var noget af en konsekvens at skulle komme ud for at sige, jamen jeg har ikke noget at kan behandle dig med. Det sådan en ting som antibiotika, det har man altid sådan tænkt, det kan man altid få, når man har noget, når man bliver syg. Det er altid lægens last option. Men ikke i det her tilfælde, der må det gå lidt mere grelt til. Og det sætter lidt tanker omkring, altså hvad for noget antibiotika har vi, og har vi antibiotika i det, som vi siger, i udvikling til de her nye strenge af bakterier, som er resistente. Og der vil jeg ved ikke, om der er nogen fra publikum, der ved, hvornår at man sidst har fået et rigtigt gennembrudende antibiotika, som havde en effekt. Eller har lyst til at gætte på det? Eller et gæt på det. Hvis man ser på 90, ja, det er tæt på. 1985, der havde man den sidste sådan banebrydende antibiotika, som blev udviklet. Siden der har der været nogle ting, har der været nogle andre midler, som er i pipeline nu, og som forhåbentlig viser at have en god effekt. Men det siger lidt om, hvorfor er der 30 år mellem, at vi udvikler et nyt præparat for noget, som så basalt som en bakterieinfektion. Og det kan man tænke lidt over, og jeg kan også godt give lidt en ledetråd. Altså, selve markedet for antibiotika og
er meget, meget lille. Det er ikke så lukrativt. Det koster også lidt penge at udvikle, og når man så endelig skal bruge det, så ligger det jo på hylden ret lang tid, og bliver kun brugt i de tilfælde, hvor folk bliver syge. Så der er ikke så meget gevinst rent profitmæssigt, når man skal udvikle sådan en antibiotika. Dem, der bliver syge, er også nogle gange dem, som vi ikke lige kender her i Danmark, men måske i andre lande, så hvor at der er lidt mere infektion omkring, og lidt mere dårlige sanitære forhold. Så selve det marked er jo heller ikke særlig profitabelt at gå ind i, hvis man som industri skal finde ud af, hvor skal man lægge sine investeringer. Men summa summarum er det jo et kæmpe problem, fordi vi har ikke noget antibiotika, og selve resistensmønstret er stigende. Altså som en tur til Madrid og kan give et bums og et sår, som udvikler sig sådan her, men man pludselig skal have det fjernet kirurgisk. Det synes vi her i UAM er et kæmpe problem, og det er noget, vi virkelig skal tage ansvar for, og noget, vi skal finde nogle løsninger på. Med det så vil jeg gå over til Anne, som har en anden historie. Hej, jeg hedder Anne, og jeg er lægestuderende, og jeg vil også fortælle jer en historie om manglende forskning i medicin. Og den her historie, den er for mig meget personlig, for den handler om min bror, men det er også en historie, der rækker langt ud i verden og til en del af verden, som vi ikke så ofte hører historier om sygdommen fra. Det handler om min lillebror Anders. Vi ser Anders her på et billede. Anders han er her på vej ud at surfe. Han ser hammergodt ud på et surfbræt. Og efter gymnasiet, der rejste Anders til Indonesien, fordi han ville ud at surfe. Og han rejste ud på en lille ø ud fra Sumatra. Og herude var Anders, da han blev rigtig syg. Og han blev så syg, at han ikke magtede at tage fra det hotelværelse, hvor han boede, og til lægen, for der var ikke lige nogen klinik eller hospital i nærheden. Og han endte simpelthen med at være på det her hotelværelse i 2 uger, og vente på, at han blev bedre, fordi han ikke havde kræfter til at komme nogen steder. Han har senere fortalt mig, at han oplevede at have ondt i hele kroppen, og havde sådan en følelse af, at hans knogler var brækket. Han havde rigtig høj feber, men kom så blev god igen og rejste videre. Da Anders så kom hjem til Danmark et halvt år senere, fortalte han mig den her historie. Og jeg blev lidt bekymret for Anders og sagde, at jeg synes, han skulle gå op til sin egen læge og få tjekket, hvad det her det var. Fordi jeg vidste, det kunne godt være noget meget alvorligt. Og lægen tog nogle blodprøver, og Anders fik det svar, at han har haft denguefeber. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der ved, hvad denguefeber er, men det er en sygdom lidt i stil med malaria, der bliver overført med myg. Den kan præsentere sig på forskellige måder. Det min lillebror har haft hedder breakbone fever, hvor man har så ondt i sine knogler, og det føles som om de er brækket. Man kan også få en blødningsstinge, hvor man begynder at bløde fra slimhinderne, og det kan udvikle sig meget alvorligt, og det kan man dø af. Når man har haft dengue én gang, så er der en større risiko for at få den her farlige blødningsstinge anden gang, man får dengue. For min lillebror, der betyder det, at hvis han vil ud i verden og surfe, så har han i hvert fald en risiko med til bagagen, hvis han tager til sådan et bredt bælte omkring ækvator, fordi det her sygdom findes. Man kan sige, for min lillebror er det ikke noget stort problem. Han kan tage til Klitmøller og surfe i stedet for. Men cirka halvdelen af verdens befolkning bor i det her område, hvor dengue er. Som det er lige nu, har vi ikke nogen behandling til dengue. Og dengue er en sygdom, der findes på Verdenssundhedsorganisationen WHO's liste over oversete sygdomme. Oversete tropiske sygdomme. Og det er en liste, der er lavet for at sætte fokus på nogle sygdomme, vi tidligere ikke har forsket i, og for ligesom at promovere, at vi har et overset, eller nogle oversete sygdomme her. Dengue er også, eller er på vej til at blive en succeshistorie, fordi der er nogle vacciner på vej mod dengue. Og det er noget, der er kommet i, de er i fase 3, så de er i gang med at blive testet. De er ikke super effektive, men der er trods alt noget på vej. Ja. Og det er noget, der er kommet i værks, fordi at organisationer som WHO, Verdenssundhedsorganisationen og forskellige
uafhængige initiativer har været inde og støtte op om det her. Og det vi gerne vil pointere med det er, at det kan lade sig gøre at udvikle medicin til nogle sygdomme, hvor der ikke nødvendigvis er super meget profit i. Som det er lige nu, er det op ad bakke, og det kræver rigtig, rigtig meget politisk vilje og engagement, og vi håber på, at man kunne få udviklet et system, hvor det gik nemmere, fordi vi ved, det kan lade sig gøre. Ja. Vi har her i vores del af verden, hvor vi forsker rigtig meget, hvor vi har penge til at udvikle medicin, der har vi også et globalt ansvar. Og medicin skal vi udvikle for mennesker, og vi skal ikke udvikle det for profit. Vi skal udvikle det efter de sundhedsbehov, der er, og ikke efter, hvor vi kan tjene rigtig mange penge. Ja, med det vil jeg gerne give ordet videre til den næste. Hej, jeg hedder Nynne, og jeg er også lægestuderende, og jeg vil fortælle lidt om høje medicinpriser, som også er noget, vi er ved at opleve i Danmark. Og som kommende læge, der har jeg det rigtig svært ved, at jeg engang i fremtiden skal kunne være i den situation, hvor jeg skal sige til en patient, jeg kan simpelthen ikke give dig den bedste behandling, fordi det er for dyrt. Og jeg er rigtig svært ved at se, hvordan at det stemmer overens med det lægeløfte, jeg aflagde på universitetet, efter at have læst i 6 år. Og både som læge, men også som menneske, har jeg meget svært ved at skulle forsvare, at vi i dag sætter virksomheders økonomiske interesser over menneskeliv. Og for at give et eksempel på, hvad de her lægemidler kunne være, så er det især de nye lægemidler, man har mod kræftsygdomme, som er rigtig, rigtig dyre. Et eksempel er et lægemiddel mod modermærkekræft, som koster 800.000 per behandling per patient. Og det er rigtig mange penge, som så går for det samlede sundhedsbudget. Og det med, at høje medicinpriser i Danmark er et problem, det illustrerer så også, hvordan det så måske ser ud i resten af verden. I Danmark, der har vi forsøgt at løse problemet ved at diskutere, om vi skulle have et prioriteringsinstitut, således der blev sat nogle rammer for, hvilke nogle lægemidler, der skulle anvendes og hvornår. Men vi vil gerne understrege, at vi ikke mener, at prioriteringsinstitut er en bæredygtig løsning. Det er en lappeløsning, fordi det adresserer ikke de bagvedliggende årsager til de høje medicinpriser. Og den grundlæggende årsag til, at vi i dag ser de her meget, meget høje medicinpriser og den manglende forskning i visse sygdomme, det er, at vi har et patentdrevet system for udvikling af ny medicin. Så vi mener ikke, at vi overhovedet burde være nået hertil, at vi skal til at diskutere prioriteringer mellem forskellige behandlinger. Vi vil gerne ligesom træde et skridt tilbage og kigge på årsagen til, hvorfor vi egentlig har de her høje medicinpriser. Og de historier, jeg har hørt, og den her historie med de meget høje, for eksempel cancerpræparater, det er altså beviser på, at det system, vi har i dag for udvikling af medicin, det ikke længere fungerer. Og så vil jeg overlade ordet til den næste. Hej igen. Jeg vil gerne fortælle jer en historie mere, og det her, det er en historie, der har betydet ret meget for mig og mit arbejde med Universities Allied for Essential Medicines. Det er den historie, der ligesom gjorde, at jeg fik øjnene op for, at patentsystemet er ikke nogen naturlov. Patentsystemet er noget, vi har udviklet. Det er noget, vi har gjort af nogle grunde. Og nu vil jeg gerne lige træde tilbage i tiden og se på, hvorfor var det, vi begyndte at bruge de her patenter inden for medicinsk forskning. Og hvis vi går tilbage til 1921, så er vi nu på et tidspunkt i historien, hvor sukkersyge er en sygdom, du dør af. Du kan få type 1 diabetes, så går det måske nogle uger eller nogle måneder. Du kan få type 2 diabetes eller sukkersyge.
Og så kan det være, at du har nogle år, men ligegyldigt hvad, er det en dødsdom. På det her tidspunkt, der har vi 2 forskere i Canada, som vi ser på billedet her, som står her udenfor sammen med en hund, og de begynder at lave nogle forsøg med hunde, hvor de som de første får udviklet det, der senere kommer til at hedde insulin. De ved godt, at de står med en helt revolutionerende behandling her. De står med noget, der kan redde menneskeliv verden over. Og de her forskere, de er ligesom meget bevidste om det, og diskuterer, hvordan sikrer de hurtigst mulig adgang til det her verden over. De diskuterer også, om de skal tage patent på det eller ej, fordi på det her tidspunkt er det ikke nogen selvfølge, at man tager patent på sin forskning. Og de ender med at beslutte sig for at tage patent for at sikre, at det kan blive udbredt hurtigst muligt flest mulige steder. På det her tidspunkt er der ikke nogen stærk medicinalindustri, og der er heller ikke nogen stærk infrastruktur, så det er ligesom rigtig nødvendigt at sikre, at der er nogen, der tager det her op. De sælger så deres patent til University of Toronto i Canada for $1, og University of Toronto giver så licens til henholdsvis Eli Lilly, et medicinalfirma i USA, og det vi i dag kender som Novo Nordisk i Danmark. Så vi har nu 2 forskellige firmaer, der begynder at udvikle og producere insulin, og de får ret hurtigt i løbet af nogle år bredt den her behandling ud til hele Nordamerika og gode dele af Europa. Og vi ser også fra her i starten af 20'erne, at priserne falder stødt på insulin, og det bliver billigere og billigere at behandle den her sygdom. Hvis vi så... Eller en anden ting, der lige er vigtigt at nævne omkring insulin, de her 2 forskere, de får senere hen Nobelprisen for det, og insulin havner på den liste, som Verdenssundhedsorganisationen WHO har over livsvigtig medicin. Det er en liste, der er lavet for at sætte fokus på noget medicin, som der skal være adgang til på verdensplan, og som også bliver betragtet som en menneskeret at have adgang til. Så det er ret vigtigt at pointere, at insulin står på den her liste. Hvis vi spoler frem til i dag, 95 år siden, at insulin oprindeligt bliver udviklet, hvor er vi så henne? Og hvis vi ser på priserne på insulin siden 0'erne, så ser vi, at de stiger stødt frem til i dag. Og det er en stigning, der bare fortsætter. Hvis vi går ind og prøver at se på, hvorfor at det er, at insulinpriserne er steget, så er der 2 ting, vi kan kigge på. Den ene er, hvis vi går ind og ser på, at der er kommet noget nyt på markedet, som gør, at der er sket en prisstigning. Det er der er kommet nogle nye insulinformer, som kan forklare noget af det her, nogle af prisstigningerne. Men både WHO og Cochrane Institute, hvis nogen af jer kender det, har været inde og forske på de her nye insulintyper. Det de gør, det er, at de laver nogle rigtig store undersøgelser, hvor de samler alt det data, der er på området, og så går de ind og ser, er der reelt en effekt af den nye behandling. Og de finder ingen signifikant forskel i den nye behandling, hverken på effekt eller bivirkningsprofilen. Så når vi som samfund går ind og giver et patent til en virksomhed for en insulin, så giver vi en rigtig stor gave. Vi giver noget, fordi vi mener, der er nogen, der har opfundet noget innovativt, og vi betaler for det rigtig, rigtig dyrt med høje medicinpriser bagefter. Jeg synes, at vi skal tænke over, hvem vi giver de patenter til. Vi skal sikre os, at det, vi giver patenterne til, reelt er innovativt, for ellers så kommer vi til at betale for det. Ja. En anden pointe med de stigende insulinpriser. Vi kan ikke forklare det hele ud fra, at der er kommet nye produkter på markedet. Vi ser også nogle gamle produkter, hvor priserne bare stiger. Og vi ser også nogle produkter, hvor der ikke længere er patenter på, hvor priserne går opad. Det skyldes, at vi har ikke et monopoliseret marked, men vi har et marked, hvor der ikke er konkurrence. Vi har et marked, hvor når en medicinalfirma hæver prisen, så følger den anden efter. Vi har et marked, som vokser, fordi vi får flere og flere diabetikere, både i Europa og i USA, men også på verdensplan. Og et marked uden konkurrence bliver et rigtig, rigtig dyr forretning for sundhedsvæsenet. Det synes vi også, vi skal gøre noget ved. Ja. Og jeg tror, en sidste ting,
jeg rigtig gerne vil understrege i forhold til den her historie med insulin. Insulin skal bare her være et eksempel på, hvordan det fungerer. Det er også sådan inden for rigtig mange andre sygdomme. Vi ser nogle høje priser på et marked uden konkurrence. Udover det, så står insulin altså på den her liste over livsvigtig medicin, som er en menneskeret at have adgang til, og der er stadigvæk mennesker i verden, og efterhånden også mennesker i USA, der ikke har adgang til insulin, fordi det er blevet for dyrt. Det synes vi skal gøre noget ved. Så fakta er, at flere end 10 millioner mennesker, de dør hver år, fordi de ikke har adgang til livsreddende medicin, der allerede eksisterer, og det er prisen, der er årsagen til, at de ikke har adgang. Fakta er, at antibiotikaresistens og multiresistente bakterier bliver et større og større problem, og hvis vi ikke gør noget nu, så dør der flere mennesker i år 2050 af multiresistente bakterier end af cancer. Fakta er, at vi bruger flere og flere penge på medicinsk forskning, men vi får stadig færre behandlinger på markedet, der er rettet efter patientbehovet. Fakta er, at de høje medicinpriser er ved at udhule vores sundhedssystem med færre hænder og mindre omsorg som konsekvens. Så beviserne er talrige for, at det nuværende system for udvikling af medicin ikke længere fungerer. Det er sådan i dag, at udviklingen af medicin ikke er rettet efter den globale sundhedsbyrde, men drives af økonomiske interesser. Og det er den fundamentale årsag til, at vi ikke har noget antibiotika, der kan behandle såret på Peters kind. Det er årsagen til, at insulinpriserne stiger eksponentielt, og at vores sundhedssystem er ved at kollapse på grund af de ekstremt høje medicinudgifter. Vi har snakket om, at vi har et monopoliseret marked for medicin. Og et monopoliseret marked er hverken effektivt eller konkurrencedygtigt. Og det giver sig selv, at hvor der er et monopol, så er priserne høje. Og priserne i dag, de bliver sat efter, hvad vi er villige til at betale. Det står i menneskerettighedskonventionerne, at adgang til sundhed, inklusiv adgang til medicin, er en menneskeret. Men jeg tror lidt, vi er blevet lullet ind i en illusion om, at der ikke findes alternativer til patentsystemet for udvikling af medicin. Men det er ikke rigtigt. Der findes mange alternativer. Der er for nylig lavet en rapport, der viser, at der lige nu på verdensplan findes 81 alternativer eller nye initiativer til udvikling af medicin, som ikke er patentbaseret. Så vi har muligheden for at gøre noget. Patentsystemet er ikke en naturlov. Det er noget, vi har skabt, og nu kan vi skabe nogle løsninger, der ændrer det her. I dag betaler vi rigtig mange penge til udvikling af medicin og forskning via vores skatter. Og vi betaler også en høj pris igen, når vi skal købe medicinen. Vi mener, at når vi giver så mange penge til forskning og udvikling af medicin via skatterne, så kan vi også stille krav til, at produktet også kommer os til gode, og vi har adgang til det. Så vi ønsker, at der bliver stillet krav til den grundforskning, som er finansieret via vores skatter. Og vi synes også, at der er argumenter for, at der skal være en faglig begrundet prioritering i, hvilke sygdomme der bliver forsket i. Således at udviklingen af medicin drives af de globale sundhedsbyrde, og ikke efter de økonomiske interesser. Og ja, det kræver rigtig, rigtig mange penge. Og det kræver en investering, og det kræver politisk vilje. Men vi bruger i forvejen ufattelig mange penge på udvikling af medicin. Vi gør det bare på en måde, hvor vi ligesom gør det sådan lidt hovedkuls, og med bind for øjnene,
uden at stille nogen krav til, at det kommer offentligheden til gode. Fordi tænk nu, hvis vi en dag stod i en situation, hvor udvikling af medicin blev drevet af patientbehov og sygdomsbyrde frem for økonomiske interesser. Så vi kom til en situation, hvor adgang til medicin reelt blev en menneskeret. Mange tak. Og så skulle vi se, om der var nogle spørgsmål til det. Det kan være, at jeg må komme ind med et enkelt... og jeg har siddet og tænkt på, at jeg ikke vil tage modet fra, fordi det er jo fantastisk dokumentation, også I kommer med. Men man plejer jo ligesom at sige, at de to tungeste former for stor kapital, det er våbenindustri og medicinalindustri. Og derfor kan jeg godt tænke mig at høre jer reflektere lidt over, i det land, hvor det største danske firma, målt på shareholder aktieværdi, er meget succesfuld og meget dygtig, og den største kunde i det taxiselskab, jeg kører for, verden specielt, det er Novozymes og Novo Insulin, som er verdensledende og er på størrelse med Volkswagen i Tyskland, inden at de begyndte at snyde med forbrændingsmotoren. Kan man overhovedet, altså med fuld respekt, kan man overhovedet gøre noget ved det her, uden at være 100% global? Altså Danmark er så lille. Altså, det er lige før jeg stiller spørgsmålet, hvad nytter det? Undskyld. Ja, tak for spørgsmålet, Jesper. Det vi snakker om her er heller ikke lokale løsninger i Danmark. Det er globale løsninger. Der findes et globalt netværk af rigtig mange forskellige NGO'er, inklusiv os, og der arbejder for det her. Og det er også noget, der bliver diskuteret i WHO, Verdens Sundhedsorganisation, men det er noget, vi hører meget, meget lidt om i Danmark. Og det er en debat, vi ønsker at tage og føre her i Danmark. Ja, det er noget, vi kan gøre noget ved. Ikke her i Danmark, nej, vi skal gøre det globalt, for det er en global problemstilling. Ja. Hvis jeg lige må supplere også... Rigtig nok, det er en global problemstilling, der skal løses globalt, men man kan godt stille spørgsmålstegn til, hvor meget er det egentlig, vi reelt, de danske politikere egentlig stiller sig frem og fører slagets gang. Der har været flere år på Verdens Sundhedsorganisationens årsmøde, WHA, de her tanker om, hvordan laver vi nogle alternative metoder til forskning og udvikling, altså at vi sikrer os, at alle de penge, der bliver postet ind til at lave en medicin, ikke nødvendigvis kommer til at afspejle slutproduktet. Hvordan kan vi sådan afkoble de to ting fra hinanden? Det har krævet utrolig mange u-lande til at skulle stille sig op og sige, at vi har brug for det her, og rigtig mange industrialiserede lande, i-lande og Danmark, som ikke tager noget ansvar, ikke stiller sig frem og siger, jamen, vi skal da gøre det her, vi skal give en vis procentdel af vores bruttonationalprodukt til at skulle sige, jamen lad os supporte en løsning, der kan være bæredygtig og kan lave ny medicin globalt, hvor at forskning og udvikling ikke nødvendigvis kommer til at blive afspejlet af slutprisen. Og der har vi manglet rigtig meget støtte fra Danmark og fra de nordlige lande. Så det er en måde, man kunne sige, at vi kunne komme videre. Og en af jeres opgaver, så hvis jeg forstår det ret, det som I betragter som en af jeres opgaver, er at sørge for, at den debat er der, og at den bliver holdt på samme niveau som Médecins Sans Frontières, altså at det er på tværs af grænser. Der er en herre nede bag, der vil spørge om noget. Ja. Kommentere noget. Ja, det er lidt blevet besvaret nu, men det er sådan, som politisk aktiv, hvad er det så, jeg skal gøre? Hvad er det, jeg skal sige til min partiformand? Hvad er det, jeg skal sige til min forskningsordfører, at hun skal mene? Hvad skal jeg gøre som politisk aktiv for at gøre noget ved det her problem? Rigtig, rigtig relevant spørgsmål. Først og fremmest så kan man også bruge det argument, at der er rigtig mange samfundsøkonomiske interesser i, at vi får skabt en global løsning på adgang til medicin og de høje medicinpriser. Fordi vi også i Danmark ser konsekvenserne af høje medicinpriser og antibiotikaresistent. Så hvis vi ikke gør noget nu, så rammer det os negativt. Så hvad du kan for det første skabe opmærksomhed på problematikken i de danske partier, fordi der er rigtig lidt fokus på det her problem.
blandt andet et eksempel er også, at til det for nylig overstået topmøde i WHO, altså Verdenssundhedsorganisationen, der deltog vores sundhedsminister ikke. Der er ikke prioritering fra dansk side. Vi skal have det på dagsordenen, og det vil i det lange løb vil det også gavne Danmark. Jeg tænker, der må være nogle dilemmaer for jer også. Altså med hensyn til resistente bakteriestammer. Det øjeblik, vi ikke har en vaccine til MRSA, så fremmer det jo også, at vi går til roden og prøver at undgå de bakterier, altså på alle mulige forskellige andre måder. Ikke? Det øjeblik, vi har en let tilgængelig vaccine, så tror jeg, der vil blive gjort mindre ved årsagerne. Altså, hvilken holdning har I til det? Bare lige for, at du siger, at når der er en hypotetisk set, at der er en vaccine til MRSA, så vil det ikke være et problem længere. Er det sådan? Det er nødtogende problem. Det er nødt til problemet, ja. Altså, jeg har lyst til at sige for now, altså lige nu. Bakteriestrenge, de muterer hele tiden. Der vil altid komme nye resistente bakterier. Selvom vi løser det her problem med MRSA nu, så er der en anden type MRSA, som vil komme op og vil være et problem. Så man kan sige, at udviklingen af antibiotika vil altid være nødvendig lang tid fremover. Og jeg tror ikke på, at der er en bestemt vaccine, der kan gå ind og afkoble, at en bestemt bakteriestreng ikke kan udbrede sig. Så for at svare det kort, så skal vi bare fortsat have en masse fokus på antibiotika, for det vil være der hele tiden og fremover. For bare lige at følge op på det, det er netop også en af den grundlæggende årsag til, at vi skal have en bæredygtig løsning på det her problem. At vi skal have en global aftale, fordi det er ikke overstået, hvis vi finder en kur mod MRSA. Det er en løbende, så derfor skal vi have ændret hele incitamentstrukturen, hele systemets opbygning for udvikling af medicin. Fordi som det er nu, så tilgodeser det ikke befolkningen. Der var et spørgsmål der. Nej, okay. Der var ikke et spørgsmål der. Jeg har et spørgsmål. Vi springer til det med multiresistenten, og der fik jeg altså en mavepuster. Hvis det er rigtigt forstået, 2050 er der flere, der dør af multiresistent, altså hvis man fremskriver udviklingen, end af cancer, som vi mener er den største mystiske gåde, der ikke er løst endnu. Og det er simpelthen, nu vil jeg gerne en tur ind i konsultationen, læge Benjamin, for at høre. Det er simpelthen en viden, jeg ikke har. Den multiresistens opbygges den alene af medicinsk behandling af mennesker, eller påvirkes den også af den såkaldt profylaktiske behandling af dyr, fødevarer, fisk i Mekongfloden? Der er lavet en meget berømt svensk dokumentarudsendelse om de. Jeg kan ikke huske, hvad det sælges som i butikkerne. Paluca, der er et eller andet med P. Pangasius netop. Og da jeg hørte den, der mistede jeg lysten til at spise Pangasius resten af mit liv, fordi det var simpelthen, nu giver vi den noget medicin, så vi er sikre på, tror vi, at hvis byllerne skulle komme, så er de blevet medicineret. Gælder det også den dyriske medicin? Ja, jeg vil lige tilbage til dit andet spørgsmål, for du tog frem en ret god reference, som at der lige er blevet lavet faktisk her for nylig, blandt andet med Jeffrey Sachs, som også har været her på folkemødet her i weekenden. Han er med til at lave, at hvis vi ikke får ny antibiotika, og vi spoler tiden frem til 2050, så vil flere dø af antibiotika på grund af resistens, end de dør af cancer til den tid. Så det er lidt for at sætte fokus på, hvor stort er problemet. Ja, det er ret stort. Det er ret stort, hvis vi ikke gør noget. Så spørger du om den resistens udvikler sig på grund af, vi som mennesker udvikler os, eller ja. Og det er ja til alle de ting, du siger. Både ja, fordi vi giver antibiotika profylaktisk, når vi ikke præcis ved, om det er den rigtige bakterie, vi rammer. Når I måske tager til. Forleden dag havde jeg en patient, som var taget til. Han var taget til Indonesien, og der har han været lidt syg, og så har han bare gået på apoteket, og så har han købt noget ciprofloxacin, og ciprofloxacin, det er et antibiotika, der er meget bredspektret, og det havde han så bare på lige så, for det sagde apotekeren der på stedet. Og det er en helt ufaglig begrundelse for at give et antibiotika bredspektret, hvor at mutationer i den her streng kan udvikle sig. Han er fortsat syg, og jeg står stadig og krasser mig i håret det sidste uge. Jeg kan ikke forstå, altså, hvad er det han fejler, ikke? Så det er med til det, ja. Og fødevaren. Og det andet, du nævner, det er også fødevaren. Lakseopdræt, svinestal, alle de her ting. Det er med til at holde sygdommen nede i den vækstproduktion, vi gerne vil have i vores samfund, så vi kan brødføde
alle mennesker, og vi kan sælge en masse laks. Men det er også med til, at den her profylaktiske sumring af antibiotika i fiskevandet, det gør, at resistensudviklingen er meget, meget højere. Så så der skal sættes ind både i forhold til, altså udover at der skal udvikles medicin, skal der også sættes ind i forhold til, hvordan opdrætter vi fisk, hvad er en etisk måde at gøre det på til svineopdræt. Og det andet er selvfølgelig den faglige viden, som skal deles ud over Danmarks grænser til, hvordan bruger vi antibiotika i anden og tredje verdens lande. Ja. Der er et par spørgsmål endnu. Hej, jeg hedder Andreas. Jeg kan godt tænke mig at vide, om I tænker, at en del af problemet også er, at det er blevet for dyrt at udvikle ny medicin, eller om det er en myte. Man kan forestille sig, at medicinalindustrien har spredt, jeg beklager de paranoide undertoner. Der er jo kommet, man kan sige, der blev, som der blev sat fokus på i starten, så kan vi se både på området med antibiotika, men for så vidt også en lang række psykofarmaka, der er ikke lavet noget afgørende nyt siden sidste halvdel af forrige århundrede. Og siden er der kommet en lang række regler for, hvordan man må lave udvikling af ny medicin. Er der for mange regler, er det for svært? Det er selvfølgelig et dilemma, og i hvor stor risiko man kan løbe for det enkelte menneske under udviklingen, men så er det blevet for dyrt og besværligt, eller er det en myte? Tak for spørgsmålet. Hvis vi lige starter med, om det er blevet for dyrt, og holder os til det spørgsmål, så kommer Pharma nogle gange ud og siger, at det koster $2,6 milliarder at udvikle et nyt lægemiddel. Det har vi ikke set noget evidens for. Det ved vi ikke, om det passer. De kunne lige så godt have sagt 200 milliarder. Der findes NGO'er, som udvikler også medicin. De gør det for en brøkdel af den pris, som lægemiddelindustrien gør det. De estimerer, at med risikoer, det vil sige medicin, de udvikler, der reelt ikke bliver til noget, så bruger de mellem 100 millioner og 150 millioner på et lægemiddel. Der er langt fra 150 millioner op til 2,6 milliarder. Om det er dyrere at udvikle industrien, der kan godt være, der er nogle årsager, men det er stadigvæk et kæmpe spring. Så vi kunne, hvis de bruger 2,6 milliarder på at udvikle medicin, så kunne vi overveje, om vi kunne gøre det mere effektivt. Det er der i hvert fald nogen, der kan. Ja. Altså, vi vil jo rigtig gerne se nogle tal på det, ikke? Hvis der er nogle af virksomhederne, der gider at komme med det. Men det gider de bare ikke, så vi kan reelt ikke fortælle jer, hvor mange penge det koster. Fordi de vil ikke fortælle det. Og også for at vende tilbage til det med, om der er flere komplicerede processer, så det er rigtig svært at finde ud af, på grund af dårlig gennemsigtighed fra industriens side, hvad de reelt bruger pengene på. Hvis man kunne få et dejligt regnskab, hvor man kunne præcis se, hvor meget bruger I på forskning og udvikling, og hvad er det for nogle ting, der koster penge hos jer? Er det de her store patient trials, og få en masse frivillige personer til at skulle prøve det her medicin og følge op på det, der er dyrt? Eller fordi I også bruger rigtig mange ting på marketing og PR for at komme ud til læger, for man ud i praksis og sælge et ophold og få prøvet få noget salgstale om noget medicin. Det har vi ikke rigtig klarhed over, og der er ikke nogen regler om, at de skal være fuldt transparente med alt det, de laver. Det kunne hjælpe rigtig meget på problemet. Og medicinalindustrien også her inden for de seneste år begyndt at beskrive, at årsagen til de høje medicinpriser netop også skyldes rigtig store omkostninger ved udviklingen af medicinen, og det især er også det meget besværlige trin, der man skal igennem for udvikling af medicin, som gør, at der ikke er medicin på markedet. Så de prøver at sætte lighedstegn ved, at man, at hvis vi skal have udvikling af ny medicin, så er vi nødt til at gå på kompromis med de sikkerhedsundersøgelser, vi laver undervejs. Altså, så hvis vi skal have hurtigere medicin på markedet, så kan vi ikke lave lige så mange af de her trials, som det hedder. Og det er en myte også. Vi kan sagtens få en udvikling af ny medicin og adgang til ny medicin, uden at gå på kompromis med sikkerheden. Og det er meget, meget vigtigt at holde sig for øje. Det retoriske, de bruger i, at de sætter lighedstegn med, hvis vi skal have ny medicin på markedet, så er vi nødt til at have en kortere proces for udvikling af medicin, men det sætter patientsikkerheden over styr, fordi så får vi ikke nogen bivirkningsprofil på det nye medicin. Så det skal man lige være opmærksom på, at der er ikke lighedstegn mellem hurtigere adgang til medicin og sikkerhed.
og så er der en herre, og det nærmer... Ja, godt. Det var bare en lille kommentar til det der med forskningsudgifterne. Nu snakker vi om Novo Nordisk. Novo Nordisk bruger 1,3 milliarder om året på forskning i øjeblikket. De bruger lige så mange penge på markedsføring over for læger. Det er samme størrelse i deres budget. Og så er vi ved at nærme os afslutningen. Ikke bare på den her spændende seance, og dybt alvorlige, og det er nærmest en metafor, vil jeg sige, for hele folkemødet, at der er ting og problemstillinger, der er så store, at der virkelig skal gøres noget ved den på lang sigt, og samtidig kan det være åndeløst uoverskueligt, hvad der skal til, og hvordan det kan gøres. Så jeg kan ikke finde anden måde at slutte af fra Civiltinget og med IMCC's historie om medicinen og dens globale våben over hele verden, end at citere Voltaire. Det bliver på dansk den her gang, for ikke at krukke for meget. At for en oplysningstidsroman, der hedder Candide, hvis I ikke har læst den, skal I gå hjem og læse den. Den er 300 år gammel, og den handler om et ung tossehoveds jagt på at finde meningen med livet. Det er også det, vi gør i det små her på den her måde. Og derved også en opfordring til alle jer, der er her. Det sidste, der bliver sagt i romanen, da han spørger den store heksekunster, Pangloss, hvad er så meningen med livet? Hvad er det så, vi skal gøre for at finde en løsning på det her moras af uløselige problemer og udfordringer? Hvor findes den bedste af alle verdener? Og svaret er, gå hjem og dyrk din have. Gå hjem og gør noget ved det selv. Det er en opfordring efter den oplevelse, I gav os her til sidst, og det er fra hele folkemødet, og det er den 19. i rækkefølgen. Der skal gøres et stykke arbejde, når debatten er slut. Vi ses igen, og det sidste ord går til IMCC. Vi vil først og fremmest bare sige mange tak, fordi I er kommet, og hvis I har lyst til at hjælpe os med at skabe opmærksomhed omkring det her problem, så har vi en lille aktion, hvor man kan få taget et billede med nogle statements, som vi så vil komme til at bruge i vores løbende kampagnearbejde, for at vi får skabt noget mere opmærksomhed, så vi kan få adgang til medicin globalt set. Og vi tager dem lige herude foran teltet, så der kommer I bare ud. Tusind tak, fordi I kom. Civiltinget. Dialog og debat på folkemødet.